Halløj, og velkommen til. I dag der er det torsdag, eller det er når jeg optager det her. Og der er simpelthen nye challenges. Det er ikke derinde, det er her. Her er Blockbuster Challenges. Prestige, dem fik vi ikke klaret alle sammen af. Fordi mange af dem, altså den her, den tog en evighed. Fordi der var mange, der landede, når der var der, og der var ikke mange kister. Og ja, det, så det blev rigtig noget. Men vi fik klaret alle de oprindelige, før Prestige. Så dem kan I få nogle klip til her. Yes, inden vi er i gang, kunne vi køre ind i itemshoppen. Like også gerne og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og så må jeg også gerne lige følge mig på Instagram og eventuelt join min Discord server, hvis jeg har lyst til det. Ish. Jeg overvejer, jeg ved ikke når det bliver, men lav et eller andet med, hvor jeg spiller med nogle af jer. Igen Discord bliver det så. Det må vi lige se nærmere på, når det kommer dertil. Ish. Lad os komme til videoen. Kan man tage party? Ja, det kan man faktisk godt tage party på. Den kan man godt, der kan man godt tage et game, så hvis den lige er. Ja, bare den begge to forskellige steder. Ja, præcis, så vi kan mødes. Kommer godt. Nej, vi kommer, nok forbi dig. Ja. Altså, vi kan godt lade den med det der, hvor er det derhenne? Det... Der er det. Der er skurkebase, tænker jeg. Jeg er ikke kommet ind endnu. Nå, okay. Det var det, vi snoppe. Ja, det er der, ja. Der kan vi godt lade den. Ja, det er oppe i bjergene, vi snoppe. Ja. Ja, lige præcis. Kunne jeg tænke, at du var lidt i tvivl om noget med mappet at gøre? Du plejer ellers at være... Ja, jeg tænker, om det var det bag... Det er, jeg så, der var noget både på det bjerg og på det bjerg, men det er selvfølgelig bare det lille hus med gnomer. Ja. Jeg er glad for at kunne være behjælpelig. Ja, mange tak. Nogle gange spiller det ikke mig, der er helt lost på mappet, så er det lige dig, der var en smule i tvivl. Jeg tager det. Yes. Ui, der lander jeg lige på en lille combat her. Ikke dårligt. Så lander jeg på en guld infantry. Nej, det er faktisk heller ikke så dårligt. Hey, til test. Hvis jeg smadrer den her væg, hvad skal det her? Ui. To buske. What? Okay, så er jeg næsten... Okay. Så er jeg næsten... Ej, du kan også gemme den. Bushman. Okay. Bush team. Okay, så. Bush boys. Bush boys. Wow. Bush boys. Synes jeg også er fint nok. Der synes jeg faktisk, de har gjort det godt. Ja, jeg synes, det er fint. Ja, det synes jeg. Fordi hvis der er nogen, der havde en bedre picking end en, så var man bare fucked. Og det er ikke sådan, det skal. Ej, det er jo kæmpe Patreon, hvis man skal flytte for væk i Fortnite. Ja, det er fandme pay to win. Det er sådan, ejendomsmaleren skal sælge huset. Jamen, jeg har gode penge til Fortnite-serveren, så I kan få alle væggene. Det. Det er ikke, I har godt internet, det er bare, husk lige på, her der har man altså pisse gode penge til Fortnite. Ja. Jeg kan gå op på den her bakke. Nå, det er okay. Hele huset, der bare omvendt. What? Tingene står i luften herinde. Ah. Jeg så den der, så tænkte jeg, det er mærkeligt. Sæson 11 på hovedet. Confirmed. Oh shit. Hvis jeg så gør sådan her. Det er smart. Jeg så 3 armor crates på en hylde. Du kan bare smadre hylden og åbne de alle sammen. Det er smart. Det er faktisk ret smart. Kønne, hvad er det? Det er ski smart, er det. Okay. Så synes jeg måske lige, du giver den gas der. Jamen, det er da det smart. Det er da kæmpe timesaver. Jeg var lige herovre og farmer lidt. Nu tester jeg lige, fordi nu er jeg her. Nu er nogle mats. Det tæller ikke. Okay, jeg skal farme. Så må de lige fejle det, mens jeg lige skal holde et mats. Ja. En kønne, kom så. Ja, der er den, så har jeg da vist klar i den, tror jeg. Jeg kan ikke bygge, eller hvad? Super. Let's go. Han tog min busk. Super. Jeg fik en RPG i den der. Droppet der. Nej, det er selvfølgelig uheldigt, jeg lige sætter det. Gratim. Egentlig med mig her. Hun står på afstand, mens jeg skyder. Der er nogen op på den her. Er nogen på mig. Den stinks. Det er ikke det her. Oh my god, du er så sniper over det hele. En ramt. Åh, nej, det er dig. 20. Hvad for? Ja, jeg er også. Og han har væggen. Ej, det er selvfølgelig heldigt. Jeg så bare, der var en, der døde. Jeg blev... Det har forvirret mig sygt meget. Ja, men jeg blev fyret, for der er to hold, tror jeg. Så jeg... Nej, der er ingen tvivl om mit tæller i hvert fald. Jeg lander sådan lige ved porten her. Tæller det? Jeg tæller ikke. Jeg landt her. Are you kidding me? Det er sat med ærgerligt, kønne. Der er nogen ved mig. Kønne, du er not die. Ej, han smuttede væk. Er han smuttet? Nå, du smuttede. Okay, jeg prøvede at ramme ham med en jump grip, men han nåede at komme væk. Ja, det er sjovt det her.
Ej, det er skægt. Han er nødt til at hoppe væk fra Jungle Riften hver gang. Det er sådan lyst ovenpå den der kugle der. Jamen, jeg tror ikke, vi flåede så højt over før. Nej, det kan faktisk godt være. Jeg tror, det altid har været designet sådan. Fanden, så er en til på mig. Det er ikke dumt, det der. Nej! Det er ret dumt, det der. Jamen, der er jeg dum igen. Det er du faktisk. Jeg tror lige, hans mænd, der ikke har noget liv. Eller noget skåben, hedder det. Search between basement film camera. A snowy stonehead and a flashy gold big rig. Snowy stonehead. Flashy gold big rig. Er det den der pokal i Happy? Big rig. Ja, det må næsten være, ikke? Jo, og stonehead, det er den der over ved riften, og kameraet er shifty. Okay, den der gold big rig ting, det er den der lige, nu kan jeg ikke bruge min marker, for kan jeg ikke det? Her, lige her, der er sådan en stor guldbil. Nå. Så den skulle være imellem det, så det kan man jo godt søge efter. Det er altså ikke så stort. Ah, nej, det er ikke så stort. Og vi skal selvfølgelig lande dust, det er ish. Super. Det virker. Han har ikke noget våben. Skal du ikke komme ned og sætte dig her? Okay, jeg kan lige have til ven, ikke giver ham noget våben. Jeg har en... ja, lige præcis. Og der er nogen lige der. Der er nogen. What? De troede, det var efter dem. Det var heldigt. Jeg vil ikke mærke til det her. Der hopper jeg sgu lige ind til den her. Han er bare nok, ham der. Den drum shotgun er altså lige dig lidt mere, end jeg gjorde på ham. Oh shit, den er ikke reloadet! Så gør vi ikke udenfor. Så det var scrappy det der nu. Jeg er løb hele vejen op her. Jeg kan bare sætte launchpad her måske. Altså du kan ikke løbe hele vejen op. Det er jo slet ikke connected. What? Hvorfor? Okay, jeg dør her nu. Why you dead? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg har brugt launchpad. Super. Så altså, jeg det, du var. Jeg kan ikke bygge over det. Ja, kunne I lige lade være, tak. Nej. Ja, er du. Vi prøver bare at klare en challenge, fucking idioter, mand. Vi kan tage party assist på den. Så den ene starter med at lande i Dusty, så den anden lander sent og lander op på meteoren. Så skal vi ikke tage bygget op. Ja, det må være det. Okay, du lander super. Jeg er sådan i sådan. Det virker. Helt fedt. Prøv lige no-score ind. Fuck. Jeg kunne godt have brugt en af de to tags, du fik. Ja, jeg nakkede den anden. Og en. Det var en, hvis du på hver sit tag med hver score tag og skudde fan. Det er selvfølgelig heldig. Okay, der må være på den bakke der. Ja, yeah. Ja, det må den næsten være. Ja, et HP. Nice. Yeah. Det er jo fedt moment, de lige kommer der. Nice, okay, så tager jeg lige det skjold eller det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke brugte min SMG egentlig. Jeg burde have givet damage nu, tror jeg. Ja, du er det, og det hele? Oh, shit. Ja, ja, ja. Ja, jeg finishede ham også. Nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Hans ven skyder. Nå. Ja. Det er godt, du lige klarer min challenge for mig nu. Nu behøver jeg ikke lave noget. Jamen, du klarede en for mig tidligere, så det er jo fair nok. Kom, tag. Han rammer mig selvfølgelig lige i luft. Og så bliver jeg snipet hans ven fra den anden side af. Oh, shit. Hans ven er så over på Data Bowl. Ej, det er sådan hader to se game moment, det er det altså. Så lander vi vendingen her, det er måske smut dumt, men... Egentlig du. En af dem. Ja. Og en kombi, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Du skulle ikke have været så scrappy, som det blev det der. For jeg kom bare ind og third party. Ja, jeg kan godt se det. Men de har sgu...
min shotgun gad sgu ikke lige det samme som jeg vil. You hate to see it. Jeg kan lave til husene her, kigge. Er der egentlig svampe her? Det er som den gamle Nufi måske ville have sagt, et ærgerligt gamerøjeblik. Det er det faktisk. Nufi kunne aldrig finde på at sige det. Nej, det er det. Jeg har overhovedet sagt det bredt mange gange i dag, men... Jo. Nu quoter jeg det bare fremover, som den gamle Nufi ville have sagt det. Så kan jeg stadig slippe afsted med at sige det. Det er faktisk smart. Det er faktisk, hvad den gamle Nufi ville kalde et kæmpe gamer. Du. Måske du går med over sidste svampe, men nu er det jo til en challenge. Jeg kan ikke spise flere, det er selvfølgelig uheldigt. Så lad mig, jeg skal også klare challengen. Ja, rigtigt. Så lige over den bakke, hvor vi tror den er på, der spruner der selvfølgelig lige en... flyver der lige sådan en... Hvad hedder det? Sådan droppet, jeg kunne lige se det over, det var sådan... Tegn. Jeg må være lige der. Ja. Helt. Nice. Han har givet 40 i hovedet, ham der. Det er altså fint no-scope også, det der, men nej. Spillet gider mig ikke i dag. Åh, han er cracked igen, ham der. Det er de begge to. Ja, yeah, nice. Det er selvfølgelig et kæmpe uheldigt moment, det der. No worries, no worries. Ja, lige misser et par skud der, det er simpelthen uheldigt. Okay, laser. Der kommer flere. Hvorfor er det, vi ikke bare kan få et stille og roligt game nu? For jeg synes, nu kommer der en mega også. Hvor er du lov til? Åh, oh, mega. Det smadrer alt. Bare lander på vending machine, så er jeg sikker på, at vi får den. Ja. Yeah. Okay, jeg lander bare i et af husene. Åh, oh, ja. Jeg kan ikke finde ud af, hvad de her hus, der er bedst. Det virker, som om de er sådan ret meget lige gode. Ja. Nu får jeg lande i det, som jeg aldrig lander i. Tak om Ozone, for den er på mix herovre. Han lander på et eller andet sted, men jeg går bare mod Ozone. Ja, ja. Jeg kan godt lige fight mod to mix. Efter hvad der skete sidst. Ej, det var et, som den gamle Nufi ville have sagt, sat gameøjeblik. Det er jo det. Jeg vidste nemlig godt, hvad han ville have sagt. Jeg tror, det er ikke sådan noget, han godt kunne finde på at sige. Jo, det tror jeg. Det virker bekendt. Kommer. Den er pæst, den her. Jeg rammer den der. Ja, jeg rammer. Jeg nokker den ene. Nice, den er smadret. Ja, der kommer en mech mere. Jeg har lige nakket en med den der jungle, så kommer der en drift mech mere. Åh, oh, jeg har brug for at... Yeah. Ja. Yeah. Det er meget hjælp. Det er jeg jo begge to. Det er død. Den der skal vi. Det er jo sjovt, lige kommer en mech mere. Er det et lort? Damn, det er sjovt, det her. Ja. Ja, det kan ikke gøre noget. Han er bare fuld liv, den her. Det er jo sjovt! Nothing to be buttfucked in the end with a mage. Nej, fordi jeg lige nakkede den. Der var to. Jeg nakkede den ene med den der junk rift. Og jeg byggede så meget for den ene. Det er jo ikke fordi de gode, de tager bare alt for lang tid at dræbe. Ja. Get skrællet med. Der er en med mig. Hey, kan Mads. Ja, åh, oh, ja. Yeah. Oh. Han har ramt på alt det skjold. Det er en combat og en lille ting. Oi! Get absolutely dinked, mate! Hvad laver han? Hvad laver han? Han er en combat. Jeg bygger min mini. Er der ikke nogen med? Prøver han at res? Ja, står... han er pæk. Han har 4 HP! Ja, det har du fortjent, det der. Nå, jeg er på en... Unready. Tak. Vi skal lige se, hvad der er challenges nu, jo. Prestige. Nå, jeg er prestige. Åh, jeg havde lige glemt det, mand. Jeg kan se den. Var den deroppe, eller hvad? Nej, han er sådan på skibet. En minigun. Super. Men den er lige i midten. Ja, nu prøver lidt test med de her. Jo, sikkert lige i midten. Den her må give god mand. Prøv lige at teste her, om det gælder, hvis man gør sådan her. Det tæller ikke, man skal søge dem. Ja. Wow, hvor er du begge dem? Har en mini til dig her. Tak. Det er faktisk lidt sødt, når du hænder, jeg lige har været så under. Ej, der er mange af dem endnu. Okay, så dem skal vi, ja. Så skal vi også med keys, skal vi huske. Og der er skibene jo.
Men jeg tror ikke, den galt, for det er den sidste blok, det var det, der galt ikke. Det galt ikke så meget, Mats. Åh, den der. Fuck, det var hurtigt med herovre. Der er virkelig mange. Åh, 80. Jeg dø, ja. Hvor er sådan her? Ja, den anden har fået healet, så hurtigt heal op. Den anden har fået risk. Ja. Den har lige snakket ham der. Ja, jeg kan ikke flytte den. Jeg kunne ikke sætte en launch pad, fordi det var mit gulv. Åbenbart, ellers så gad den bare ikke sætte den. Det er ærgerligt. Oh my god. Ja, vi er uheldige i dag, synes jeg. Ja. Nå ja, ja okay. Jeg så engang, at det skulle være ved det blok. Jeg tror bare, vi lander, fordi... Nå, nej, det skal være der blok. Åh, oh, der er en her. Jeg går lidt op, ikke? Nej. Aha, hej, ja. Han er ved ham, den ene. Han er 1 HP. Knocked. Den ene. Han dør for dem sådan. Ej, det er mobning, det der. Han er nok. Vildt nok, han ikke... Nej, det er, han blev pludselig ikke ramt af den der. Jo, han kan man få bare mere liv. Jeg har ramt noget med en sniper! Han stod helt stille, men jeg ramte noget med en sniper. It's bitch. Han er nok. Du kan trap mig? Nice. Han trap ned under. Jeg kan være spørge party. Jeg har ved at kæmpe laser på afstand. Det gør jeg også med en silence, det eller andet. Ja, jeg er fuldstændig laser. Der er nogen her, er vi ikke enig med det? Jo, det føler jeg. Han fisker. Han er lige launchet. Fisken? Han er skaldet. Jeg har væggen her. Nok. Jeg ved ikke, han er også bare nok. Hvor fanden er alle nok? Ja, jeg har ikke meget mere zone, der vi skal tage. Det er en død. Nice. Jeg er gone. Ja, jeg kan ikke gøre noget, jeg tænkte der. Åh, for... Han skulle lige... Jeg kan ikke sende væk, og så bliver jeg bare beamet af ham. Oh my god. Ej, vi er virkelig uheldige i dag nu. Ja, prøv at se, hvor jeg landt. Og jeg så jo ikke. Han rammer ingenting. Han rammer sig heller ikke særlig meget. Han dør for langt. Han er en i toen, der er test. Fuck. Og så... Ja, han skal selvfølgelig bare læse mig. Super. Ja, jeg er død. Lidt chok, jeg ved godt, men jeg tænker, at du er alligevel død. Ja, det er. Det er du måske ikke alligevel. Ja, escape. Men han er efter mig. And escape. Jeg kommer bare på at bakke op. Nice. Uish. Så er det lidt ærgerligt, at jeg har droget et job, men Det er fint, ja. Og der er en her. Fuck helvede, mand. Er det ikke? Ja. Der er en over mig. Alligevel noget, kønne. Ja. Yeah. Er ikke over os? Er det ikke det? Nej, det er den der boble der. Hvorfor rammer du mig så meget, mate? Jeg rammer 150 i hovedet herfra. Og jeg har dræbt ham, men minisene de røg ned. Er der en på et bord? Han er laseret for et skjold. Lå, 1 HP, han lå. Nice. Jeg vil lige prikke ham en gang. Her. Og så er der også minis hernede et eller andet sted. Nice. Eller det kan godt være, at de lige er på etagen. Oh. Det er selvfølgelig uheldigt. Nu er lige her. Nej, de er der. De er der. Alright. Faldskade, det er lidt ærgerligt. Og så er det ærgerligt. Øjeblik at kalde det faldskade, så har man altså tabt i livet. Ja, lidt. Hvor lige hurtigt i bålet. Altså, kunne vi døde? Det er jeg godt klar. Men her skal alle dø. Det er nok stadig værd. Er jeg nok en med den der bøfte? Launchpad? Oh shit! Combat til gengæld. Men det er noget, jeg så ikke lige har fået taget. Han er... Åh! Oh! Nice, kønne. Nice. Nu er jeg død til gengæld. Ja. 100%. Havde du et launchpad til dig? Nej, jeg håbede, at en af dem havde. En af dem. En af dem. Så combat'en. Fordi jeg dør alligevel. Nej. Jo. Jeg er den ene, der havde et board herovre.
Nå, det er rigtigt, så bare begynder at løbe. Så... Du har stadig banen i sådan, ikke? Nej, jeg har ikke. Kan vi nå se? Åh, ja, lige præcis. Nu er jeg lidt irriterende. Ja, det er altså ikke irriterende, det der. Jeg tager lige en sniper ligger herovre. Men jeg fik ikke nogen... Der er sådan nogle bærs, bærs. Jeg tog med en bærs. Jeg fuck, der er mange med. Der er bærs. Ja. Nå ja. Ja, på den anden ikke døde. En død. Nej, så nok ham. Ja, det var den. Han var ham. Den anden er... Nej, det, den anden er low. Vel, der er ikke alligevel. Nej, det er han ikke. Nice. Ush. Der er to A'er lige. Det er bedre end ingen af jer. Det er rigtigt. Men tænker jeg på holdet noget. Åh, oh, skal vi bare... Ja, der er men jeg så nogle par afstander også. Spider med den anden. Det er vi nok lige her. Vi er inde lige her. Ja, det er vi også. Der er det, jeg kom til at være rigtig irriterende. Der får jeg altså lige et meget ufortjent kill. Det er det, man... har rocket om. Ja, det er det, man kalder scoff game, det her. Men det er sådan nogle, vi vinder nu. Eller choker gav alt lidt. Det er egentlig så. Jeg skal bare komme ned til ham. Inden han får healet alt for meget. Der er det der, du går der for, det er rigtig flot, og jeg ikke gør. Jeg bliver lige nødt til at båle. Så er man... Åh, skud, man kommer. Okay, han er... Han er gamer. Han er fans. Åh, lige tæt på en no-scope. Han har ikke meget liv. Se, det er sådan nogle scoff game som det der, hvor vi er ved at dø i stormen. Taler, jeg skal vold langt, og så ender med at vinde. Ja, det er dumt. Det er ret dumt, tænk. Vi skal bare blive ved med at bare lave sådan nogle mærkelige beslutninger. Ja, ja, ja. Vi mod nogen, hvor vi bare gør i stormen eller hvad. Og hvor mange kills fik vi alt? Det kan jeg ikke se. Jeg fik 5. Det kan jeg heller ikke. Hvad siger du, hvor mange fik du? Jeg fik 5. Jeg fik også 2. Så er det jo 10 i alt. Jeg har lige quick maths. Jeg har nok gennem, hvad er du altså bare? Ja, det er rigtig snygt. Jop.